Selvfølgelig skal han op med det her. Emil Stabil. Det er fuldstændig vildt. Emil Nielsen er jo en gut fra Aarhus af. Spiller i verdens største klub. Har vundet OL. Har vundet Champions League i år. Fået EM-sølv. Så det har været en sindssyg sæson, og det har været en vild rejse. Der har været bump på vejen, så man kan sige, at jeg har jo min historie. Emil overholder ikke de krav, som der er ved at være en seriøs idrætsmand. Det har været en hård rejse, et hårdt OL. Oven i hatten, så gik min far bort dagen efter Frankrig-kampen. Som udgangspunkt, så er der ikke så meget, der er hemmeligt. Jeg er utrolig glad for den vej, jeg har taget, for den har været anderledes.